Hallo, er den tændt? Ja. Godt. Har du forholdt dig til, om Gud eksisterer? For det er nemlig sådan, at den 2. maj kl. 19 til 21, der kommer vi til at afholde en debat på Padderup Gymnasium. Formålet med det her event, det er at skabe et forum, hvor at vi sammen kan snakke om tro, og hvor der er plads til at stille spørgsmål og være uenige. Det kommer til at foregå mellem Thorkild Svendsen, som er formand for Humanistisk Samfund, og David Jacobsen, som er kristen og forsker på Aalborg Universitet. Aftenen kommer til at indeholde en debat mellem vores 2 debattører, og senere kommer der til at være en Q&A-session, hvor du kan stille dine spørgsmål. Indimellem kommer der til at være en kaffepause, hvor der kommer til at være gratis kage og kaffe. Efter Q&A-session, så vil der være café, hvor der er mulighed for at købe forskellige snacks, og så vil break selvfølgelig også sælge toast. Så sæt kryds i kalenderen og inviter alle dine venner med. Den 2. maj kl. 19 til 21. Vi ses på Padderup Gymnasium.